Goddag og velkommen. Vi sidder her til Ungdomslejene 2015 i drengenes finale i bordtennis mellem Yao Tianrui fra Kina og Valerijs Farbtuhs fra Letland. Vi ser her, at Tianrui tager første point. Farbtuhs taber den og skal nu til at serve 2-0 til Tianrui. Flot serv. Godt spillet. Og Farbtuhs. Han... Et lille mistiming. Det kunne have været en flot smash, men det lykkedes ikke helt for Farbtuhs at få den over nettet. Det er til gengæld rigtig godt spillet, det der. 4-2 til Tianrui. Rigtig flot timet af Yao Tianrui. Det er nok det bedste point, vi har set i dag. Han fanger simpelthen Farbtuhs på det forkerte ben. Og så står det 3-5. Og Farbtuhs lasker lige i nettet igen. Det er godt reddet af Tianrui, som formår at holde bolden inde. Den er rigtig svær at redde, den her. Det tog noget tid for Farbtuhs at få pointet, men det er sikret 6-4. Tydeligt frustreret. Det er en god modstander, han spiller mod. Men der får han altså pointet. 5-7. Man ser, hvordan at Tianrui lige kigger op, inden han fuldstændig nådesløst sikrer sig pointet mod en tydeligt frustreret Farbtuhs. Det der, det er sådan, man godt kan lide at se på, når man jo er bordtennis entusiast. Smukt point. Farbtuhs kæmper med næb og klør. Sikrer sig pointet til 6-9. Endnu et flot point. Serven går til Tianrui. Ti 7. Tianrui mangler kun et point for at tage sig første sæt her i finalekampen. Det kommer der. Nej, undskyld. Det var mig, der så forkert. Det er Farbtuhs, der sikrer sig pointet til 8-10. Han holder drømmen i live, men her slutter det. Første sæt ender 11-8. Til Yao Tianrui. Lige hen og tale med træneren. Hvad for nogle råd tror du, han giver ham? Men det er nok, at han skal måske ikke tænke så meget på angreb, men mere bare holde den i spil, da det er jo der, at
Tanguro, han får ham. Det er noget, det er, han bare... Jeg er enig. Følger rundt. Men man kan se, at Tanguro, han spiller, som du siger, lidt mere defensivt. Også i serven. Ja. Og det hjælper ham. Men Farbtuhs giver selvfølgelig ikke op uden kamp. Ja. Man må også lige sige, at han var ikke favoritten, men han klarer det da okay. Præcis. Det er flot, det der. Han venter, til han ser åbningen, og så slår han til. Det er også godt holdt ind, det der. Og så... Det går fra pushfejlen. Der sikrer udligningen for Tianrui. Godt, han ikke tog den. Lille mistiming. Så står der 2-2. Udmærket serv. Han er presset fra Tush. Laver lidt nogle dumme fejl. Det... Igen. Det han skal gøre her, han skal få håndledet op, i stedet for at stå og hænge med det. Ja, det er det, der skaber hans problemer. Fordi jeg tror, han har holdt en lidt for lang ferie. Det er ikke... Han er utilfreds med sit eget spil lige nu. En flot serv. Flot serv for Tianrui. Sikrer sig ham pointet til 6-2. Så er vi halvvejs her i andet sæt. Det er sådan nogle her, man skal sikre sig, hvis man vil kampen. Han får egentlig passet Tianrui rimelig godt ud. Men så sker der bare det, at han bliver for overmodig. Ikke venter på at tage sin chance. Det er fejl, at Tianrui her. Han har en i kampen i lommen lige nu. Han skal bare lade være med at begå fejl. Det er flot spillet, det der Tianrui. Der er ikke så meget tilbage for Farbtuhs at gøre, hvis han skal have sættet her. Han bliver nødt til at sikre sig spillet igen. Sådan der, ja. Stille og roligt. Ingen grund til at presse, indtil chancen opstår. Bolden tager nettet, og derfor... Altså enten hopper over, og derfor tager Tianrui også pointet her til 9-3. Farbtuhs serv. Igen rammer han nettet. Der er også, han er rimelig uheldig lige nu. 10-3, sidste chance. Men han må nok bare erkende, at sættet er tabt. Og så håbe på et comeback. Men han holder stadigvæk fat i håbet. 10-4. Det er en stor kamp over her. Og så kom den lidt for langt ud. 10-5. Til Yao Tianrui. Som her går ind i banen igen. Efter at have fået fat i bolden. Det er... lidt for aggressivt, lidt for utålmodigt, der tager nogen. Han har tabt 3 point i træk nu. Og det er der altså ikke plads til. Ja. Det er sættet tabt. 11-6, 2-0 i sæt.
til Yao Tianrui over Valerijs Farbtuhs. Igen fokus på Farbtuhs og hans træner. Med mit bedste lettiske, så forstår jeg stadigvæk ikke et pløk af, hvad der bliver sagt. Men jeg kan vel gætte mig til, det kan vi begge to, at han nok siger, at du skal tage det med ro på serven. Du skal få Tianrui langt væk fra bordet. Det er her, hvor Farbtuhs har sine styrker. Og det ser vi også, især her på de tre sidste point, at når han bliver presset Tianrui, så ser det altså rimelig godt ud. Tredje og måske sidste sæt går i gang med Tianrui som server. Det er ikke rart at se på, når sådan nogle fejl her de sker. Men de sker jo alligevel. Sådan der. Se. Farbtuhs lader Tianrui begå fejlene. Så begår han en selv, ni efter. Han skal tro på sin chance. Det kan sagtens ske. I bordtennis siger man jo, at bolden er rund, og derfor kan alting ske. Men lige nu ser det godt nok ikke så sandsynligt ud. Det kan være, at han kommer med en flot comeback-serv. Han er uheldig her, Farbtuhs, men Tianrui har altså godt styr på kampen, godt styr på sin lettiske modstander. Hvis Farbtuhs får lagt bolden kort ind der, så er det nærmest et sikkert point, men i stedet for går begge point til Tianrui. Meget langt ude, og så viser lidt, at han er en hurtig spiller. Så vi siger, at der er ikke pres på ham, i hvert fald til Tianrui. Selv hvis han dummer sig ud af det her sæt, det er nok også det, der skal til. Så har han stadigvæk to sæt i overhånden. Ja. Men Farbtuhs er ved at hente ham. 5-7. Det er Farbtuhs siger lige undskyld. Det er umenneskeligt at se på, når sådan en fejl. Der er ikke en fejl, sådan noget deroppe her. Flot. Spillet. Ja, sættet er stadigvæk meget åbent. Så bliver jeg udgivet på 8-8. Han lavede en lille fejl, så bliver den ud af banen. Det er træls for Farbtuhs, som
Ellers lige var vi at få styr på sin modstander. Uheldigt igen. Mistimer sit slag med en lille smule. Det er set og matchpoint nu til Yao Tianrui, som hvis han sikrer sig som breaker for at tusse serv bare en enkelt gang, så er det sejr. Og det gør han her. Kampen slutter 3-sæt til Yao Tianrui mod Farbtuhs 0. Fin kamp. Udmærket. Dog lidt kedelig. Eller der er sket ikke så meget i den. Men ikke nogen overraskelser. Vi trækker fra. Vi trækker af, hedder det. Herfra kommentator. Fra ungdomslejren 2015. Herrenes Agnes bordtennisfinale. Jeg er Lasse Christensen. Og jeg er Magnus Lykke. Og vi vil se jer igen næste gang.